Hvad så? Efter lang ventetid, så er vi endelig tilbage med Birdie Beer. I dag der er det ølsmagning, og vi har bare valgt alle de øl og en enkelt vin, som man selvfølgelig aldrig har smagt før, fordi hvorfor fanden skulle man købe noget, der ligner afløbsrens og I don't know, alt muligt andet pis. Vi har Der er Mark. Ja. og Noget malt. ja, og selvfølgelig Birdie Beer om selv. Ja. Ja. Så jeg ved ikke, Hjalte, vil du starte med at vælge en øl, og så lige vise den til... Jeg tænker ikke, vi starter med Ja, afløbsrensen. Jeg tænker, vi starter med vinen. med vinen. Det er en god start af. Skal vi lige vinen publikum først? Vi har den her Jacobsen vin. Det er Jacobs egen. Ja, det er min egen. Der er 13,5% i. Det er sådan en lille lortet vin. Utrolig langt. Vil du want to do it, Ørner? Vi skal også lige, skal vi ikke nævne procenter og pris eller noget? Der er 13,5% i. Og der er 187 ml i, og Ja. den kostede 15 kroner. Så kan vi sætte lige dem her ned. Wow. Smager vi også bare. Ja, det her også smager, det er bare de helt originale. Den tager også med. Ja. Jeg har sådan lidt af nogle af dem tænker man, de fleste folk har smagt før, og nogle af dem tænker man bare, det har folk aldrig smagt før. Ja. Det var så faktisk ret fedt godt. Men det er sådan en lille en til 15 kroner, så det er faktisk også rimelig dyrt. Ikke Var lige det? Jamen, Vi kan også se, at der er gardiner, som man jo gør. det tror jeg ikke. Ja. Jeg tænker, vi bunder sådan, så vi har plads til det andet. Bunder. Ja, vi smager, og så drikker vi resten. Ja, vi kan lige smage, og så kan man Så er vi sådan tage resten af. Men jeg kan godt lugte lidt kraftigt vin. Nu skal vi se, er der gardiner? Det er der fandme ikke. Der er godt nok ikke meget. Den dufter virkelig bare. Du Det kan er sådan en godt- rigtig klassisk rødvin. Du kan se, der er i hvert fald et eller andet, der sætter sig fast, ikke? Men det er Ja. bare måske ikke olien eller den. Det er måske også dårligt glas til det, tror jeg. Ja, men Skål. Ja, vi kender ikke noget til vin. nej. Den er rigtig, rigtig bitter. Nej, ikke bitter, den er mere sur. Af rødvin og smag, så synes jeg faktisk, det er rigtig god. Den er rigtig god, Men ja. jeg synes faktisk, at rødvin, det smager meget ens. Jeg kan ikke rigtig smage forskel, fordi jeg ikke drikker vin normalt. Men den her, den er meget sur. Jeg synes, den sutter max. Jakob fik vin. Altså, er det vin, jeg smagte, så synes jeg, den... Det er i hvert fald ikke den bedste. Nej, Nå, det føles også... hvordan siger man? Det føles tør. Tør, ja, det er godt. Ja, jeg kan ikke huske, hvordan min far beskriver det. Jamen, er det ikke bare tør? Jo, tør, ja. Det er sådan eftersmagen forsvinder også Ja. rigtig hurtigt. Jeg tror ikke rigtig, er mening med rødvin måske. Ja, det er kraftigt med... Det er ikke noget... Du skal ikke købe en Jacobsen, hvis du skal ud og party full on. Altså, hvis du kan chuck sådan en her, så MobilePay er der 20 kroner, mand. Lover du Ja, det? Nej. Nå, det er lige med... Ja, ved du, jo, det gør jeg, fordi jeg vil gerne se dig chuck sådan noget lort her, mand. Nej, det kan jeg ikke. Det er en aftale, det lover vi. Du chucker en vin? Ja, den der, på den der størrelse. Ja, det ved jeg godt, men stadig. Vælg lige en til 15 kroner. Det vil sige, at jeg skal købe den for 15, og så giver du mig 20 kroner. Ja. Så jeg tjener 5 kroner. Ja. Hvis Det du er en kører, aftale. hvis Det du gør vi. kører ud og rundt, så er det din tur nu. Ja. Så jeg vælge. Men ja, rating af den her smagen forsvandt rigtig. Ja, fast. vi rater Der, den der er nogle af de der øl, jeg er bange for at smage af lort. Vi rater den ud af 10. Og Jeg nu vil er- give den, hvis det er vin. Jeg har ikke smagt så meget rødvin. 6. Jeg giver den Altså, det er jo ikke, fordi den smagte dårligt. Jeg tror, jeg også giver den 6. Ej, jeg giver den 4. 4. Jeg giver den 6, fordi det var Men ikke, fordi jeg den smagte dårligt. Den var bare lidt weak. Ja, Var det nå, lidt- videre til øl, videre til det, Men, vi alle sammen gerne vil høre. Idé til næste video. Nej, Mark, ikke, nej, ikke endnu. Mark, Ikke, så er nej, en ikke nu, Jacobs, bro. Nu er vi i gang med en video, eller vel eller andet, mand. No way. Er vi nødt til at starte dårligt ud? Eller dårligt er dårligt. I hvert fald et eller andet, vi ikke helt ved. Yes. Så vi tager det her over. Den ligner lidt Den var virkelig dyr, den næste her. Den ligner lidt en Budweiser. Den kostede kassen Den stod til 15 kroner, sat ned til 5. 7. Nej, 5. Nå, shit, ikke. Og Øj! kostede 15 kroner. Det er en... Der er sådan kun 5. Det er en 500 ml, så det er en af de store. Og så er det noget tjekkisk. Der står i hvert fald noget budget. Står der budget. Du kan ikke pille det fucking lort af. Ja, fuck det tager lang tid. Men det, der står sådan noget, der er noget kinesisk på den her, tror jeg også. Prøv at se. Owned by Seasick Republic. Ja, så det er tjek. Hvis I søger... Seasick. Ja, vi har alle sammen set det. Nå, Czech Republic. Jeg kan godt se det der Seasick Street og Ja. sådan noget. Ja. Men det gør, Vi hvis er også I... lidt bange, fordi der står alt muligt kinesisk.
eller japanske lande, selvom der står det i tjek. Så Vi det er siger- Så er lukket op for lortet, så vi kan Vi siger en eller anden grund af små børn, og I gerne vil se gaderne af C6-byen, eller hvad man kalder den, ikke? Ja, så lad være med at søge på C6 Streets. Ja, Det er ikke, det er ikke sådan, man ser gaderne af byen. Det kommer der så også til at være rødvin i. Ja, bro, we don't fucking care, man. Fuck that shit. Hvem slæser overhovedet hvem, så det kan vi ikke. Det er mit. Ja, Det så, er altså så godt nok er ikke det her så mit. Vi har jo været sammen før. Nej, det er kun Hjalte, der gør sådan noget. Nej. Det er altså mest, det er mest Nora. Den er i hvert Ud fald til Nora. den er lys i det i hvert fald. Det er helt klart et godt tegn. Det var så godt. Den dufter som en ølskeduft. Dufter ikke af, det er jo en ting, mig og Mark, vi i hvert fald har prøvet at løbe ind i før, det er sådan dyre øl, petit godt smage af sæbe. Og det er fucking lort. Det ligner også lidt sæbe, det der er i toppen. Men det er sgu bare øl. Sådan ser alle øl ud, bro. Det get the fuck out of him. Den dufter lidt anderledes end normalt, ikke? Det smager Den har sådan lidt citrusagtig. det er faktisk fucking lækkert, det der. Den er faktisk rigtig god, ja. Det er faktisk rigtig god. Altså hvis det var nedsat igen, kunne man godt købe den. Ja, Altså til en femmer. Det kan godt Og anbefale. se, det koster 15 kroner, så sådan den smager faktisk rigtig meget grøn tubo. Hvis jeg tænker over det. Og der er 5% Ja, i, faktisk. det skulle... Ej, jeg synes, den er mildere end grøn tubo. Og til Ja, 5 kroner? smagen forsvinder Altså så 5 hurtigt. kroner, så er det altså. Altså, det kan godt nok være, at det er sat ned, men 5 kroner, det er altså godt. Altså, jeg tror, det er det, man vil kalde en hvid øl. Den er lys øl. For godt, det er en lys øl, ja. Ja, det er faktisk fint nok. Det er også Den er lidt, overraskende. altså Sådan, smagen forsvinder rimelig hurtigt, når man Sådan en rutevar. Ja, faktisk så fint du nok. forestil dig, du tager en grøn tubo, og så fjerner sådan, eller ja, eftersmagen i hvert fald ikke er der. Hvis den Bro, var sat ned det- til 5, hvis den var sat ned til 5 kroner, og den store tubo der, Bro, bare nej, du skal ikke til at forsøge, bro. Bare forestil dig, at du er til en fest, du skal være fuld. Skal du have noget, så skal du have så noget. tager du en sixpack i det, hvis de er på sit ud. Sexpack, Den er sgu da god, Ja, mand. til at starte med, altså på vejen ud. Ja, bro, what, bro? Logic. Den er, Det faktisk, skal du den, smide. den er faktisk rigtig god for en femmer. Ja, Så er det 5 er sådan rigtig god. Men der var også kun en af dem. Ja, what? Det var de Hvis bliver så hvis vi gode. tager normalprisen til en 15 kroner, så... Du skal ikke så svinge, når det Så er vil jeg vildt, ikke- mand. Ja, det er fordi, jeg sidder og tænker- Men hvis man skulle sammenligne det med noget, så er det nok være en grøn tubo. Ja, 100%. Og så Jeg vil ikke bare- sammenligne det med godt. Nej, men den her, den smager sådan lysere. Hvis man kan sige det sådan. Den smager, Den lidt mere smager jo af, citrus. altså den smager jo ligesom, altså en grøn tubo, eller Står der en Carlsberg, eller... Ved du, hvordan smager den smager for din mor? Lige så det er min mor. Men lad os sige, den koster, den koster 15 kroner. Ja. Ja. Nu fandt den bare lige nedsat. Det vil den være 15 kroner værd. Fordi en øl til 15 kroner? Fordi altså, du kan finde en grøn tubo på kø iskold Ja. til 12-13 kroner. Vi kan Og få jeg en... noget, jeg ved, hvad er, og hvad der er godt, og sådan noget, i stedet for noget kinesisk, tjekkisk eller andet. Der står her, at vi kan få en 10 cent refund at collection depots / points in participating state / territory of purchase. Jeg ved godt, hvad den smager af. Så Den smager lidt hen af Budweiser. ja, Budweiser. Det er signet det også derhen. Nej, det er fedt noget. Og så er der sådan noget, Budweiser-mærket. der er sådan noget Chinese. Ching chong wong gang gang. Den smager af Budweiser. Den smager af Budweiser, så finder også rigtig hurtigt. For en femmer, så er det værd, sådan er nedsat, men det er ikke altid, så det koster normalt 15 kroner. Ja, jeg tror, vi har talt rigeligt om den her bare her. Vi kan afsløre, at tilbuddet det stopper den 2. august. Det er fordi, den Det er udløber. fordi, den er blevet tabt eller den. Nå. Nå, så er Ja. det næste gang. Tror du? For 5 kroner? Ja. For 15 Jeg vil altså gerne prøve den der fucking afløbsrens der. For 15 kroner? Det var faktisk også lige Nej, den. så findes der bedre. Bro, Ja, men du vælger jo ikke en jo. du tager lidt for seriøst, bro. Det er dumt, det her. Nej, men folk skal jo vide, om de skal købe den der. Nej, Det det er birdie beer. Når det er birdie beer, så skal du i sidste ende ikke lære noget. Skal jeg åbne den så? Nej. Vi har en rift her. Det er en, jeg ved, du har muligvis set den på Anders Hemmingsen. Fordi der var nogen, der sendte en joke ind med, at den lignede afløbsrens for et prik. Og det gør den også. Det kender mig og Mark godt til, fordi vi har lavet bomber uden afløbsrens. Det burde vi lave video med, hvordan man gør. Så har vi 2 videoer der. Det med citrus, man kunne også få den med et eller andet. Men i dag, der var det med citrus. Så sådan noget. Fuck det. Ellers så har jeg her. Nå, vi skal ikke lære dem, hvordan de åbner en... Det lærer man på et eller andet. Uha.
Lugter også afløser. Jeg ved bare, de fleste af de her, vi ikke kender. Så lad være med at hælde så meget op, Jacob. Som bare Jeg billigt skal ikke tage bunden. smager bare helvede til. Ja, det er rigeligt nu, tror jeg. Nej, Du hælder godt op. det skal også være godt med... Ja, ikke så meget op til mig. Skum, det er også en del af smagen. Jeg fik bare, jeg var den, der fik mest. ikke så meget til mig. Eller bare helt lortet op. Altså, det skal jo drikkes for helvede. Du får bundshare. Tillykke. Nej, Den er på 5,2%. Der er 33 og den lugter af spaghetti bolognese. Skal vi se. Den, Spaghetti bolognese. Sådan lidt. Jeg vil sige, den lugter af blank. den har kostet 12 kroner uden pant. Har den kostet? Den lugter klart. Jeg skal ikke tage bunden her nu. Det er dansk øl, er det ikke? Jo, det er dansk øl. Dansk brygget hvedøl med pift af Så citrus. kan det simpelthen ikke gå galt. Nej, det er simpelthen. Jeg vil sige nok, det De der klamme sæbøl, de var også danske. Ja, og det, Ja, og det var lort. ja, det er hvedølproduceret, eller hvad fuck det hedder. Og by the way, de støtter byens street art, hvis I nu skulle spørge. Men det lugter lidt af en blank. Det vil Skal sige, måske er det den danske version af blank. Skal jeg lige læse det, der står her? Pif citrus. Der er det hollandsk, ikke? Ja, skal jeg lige læse det, der står bagpå? De har sådan en kort beskrivelse Det her. lugter i hvert fald af blank. Pif citrus er en forfriskende, let hvedøl med et pift af citrus. Så skulle man lade være med at nævne, altså kalde det citrus, hvis det er et pift. Et pift af citrus. Nå, det er den der. Det er ikke en knivspids. Det er ikke en teske citrus. Det er et pift. Der er lige en eller anden, der pifter citrus. Men det skulle da bedre at sige, at det Det er lidt pift. er en dårlig idé. Det viser jo med en video. Jeg tror muligvis, det godt kunne smage fint, altså. Jeg tror, den smager faktisk. Jeg tror, den smager helt af blank. Den lugter af afløbsrens. Jeg tror, den smager af blank. Ja, okay. Faktisk ikke dårligt. Så smager jeg faktisk ud med, den smager ud med. Er det bare mig, eller forsvinder? Altså, er der ikke nogen eftersmag? Nej, sådan noget er det også. Jeg synes, Altså, den det jeg synes synes, jeg den ikke, at der dufter har af været nogen spaghetti af bolognese. Heller ikke vinen. Den Du synes den dufter af spaghetti bolognese? Ja, det synes jeg. Altså ikke fuldt spaghetti bolognese. Men den min far laver, der Jeg ved ikke, hvad jeg får noget spaghetti bolognese, din far laver. Men... Nej, men jeg siger det heller er ikke, det det er dufter. meget af den. Jeg siger heller ikke, det dufter på Jeg synes, Man kan ikke se dig i hvert fald. Jeg synes, det Bro, der er fucking meget i den her jo. Ja, Det det er skal jo fordi- tømmes. Ja, det skal vi bagefter. Det er til efter videoen jo. Det skal vi godt så. Nej, men den dufter jo blank, fordi af citrusen. Jeg vil faktisk også sige, at den smager rigtig meget blank. Bare, Det er blank. Ja, det er sådan det er Danmarks version af blank nærmest. Jeg vil ikke vil sige, måske kunne jeg godt kende forskel, men hvis det var sådan en blindspænding, men den smager faktisk, den smager faktisk rigtig godt. Du kan godt kende forskel. Ja. Den er også, du kan se, den står sådan meget lyst i det. Den er sådan lidt, jeg ved ikke, hvor godt man kan se, men den er sådan lidt, den er meget, altså selve farven er meget lysere end andre øl. Men I synes ikke, den har særlig meget smag? Altså, Nej, Hvis det du er får sådan sat to mere, en hvis der- forsvinder meget den hurtigt. forsvinder lige med det samme, så er der altså ikke engang eftersmag. Det er der ikke, heller ikke på vinen, eller på den der heller ikke. Ligesom en Budweiser, ikke? Men vinen forsvinder også bare siden her. Det var sådan, det er vildt. Så må man jo give dem, så er de ret. Det er bare et pift til citrus, åbenbart. Ja. Ja. Smagen forsvinder lige med det samme. Men hvis det der med, at den ikke har nogen eftersmag, er jo ikke en dårlig ting. Altså, forestil dig, at der er fuld dem der. Den der, det, jeg vil sige, Ej, den jeg kan godt drikke mig fuld i den. den er fin nok, hvis jeg skal være ærlig. Så drikker du en og sådan noget, du har ikke rigtig eftersmag af øl, så kan du godt drikke en til, for eksempel. Hvor det andet, så sidder det måske lidt i halsen. Ja. Nå, videre. Den er fin, ja. Er du meget, der skal vælge? Åh. Så tager jeg altså bare sådan... Den er... Mecklenburger Pilsner. Den er fra Tyskland. Den har vi egentlig sagt, Mecklenburger. har vi sagt prisen og alkoholprocent i den her. Ja. 12 kroner, og den var på 5%. 5 sko, ja. Den der, den kostede 6 kroner, og det var sådan en spotvar i Rema. 6 kroner. Den er altid på tilbud i Rema. Det var faktisk ikke engang, fordi vi sådan helt tilfældigt fandt den. Det er fordi, vi vidste, at den var på tilbud til 6 kroner. Det er en premium classic pilsner. Den er premium. Den er Nazi-approved. Den er rigtig fin. Det skal du nok bive ud. Ja, den er Ej. vildt sad. Det burde vi jo keep that shit in med. Den er selvfølgelig på 5%. De har virkelig, vi har mange på sådan omkring de 5%. Ja, det er dejligt. Men Dejligt. 4,5%, det er basically det samme. Men det er, altså, Pis. selve dåsen. Den har også det pæne guldlåg for at vise, at det er premium. For vi har jo ikke vidst noget, men just at se det noget med. Ja, efter jeg har smagt den, så går jeg lige ud og pisse. Jamen, ja. Jamen, vil du, you wanna do the honors of opening this, hvad fanden? Jeg håber, det er en han. Mecklenburg! En hund.
Det håber jeg ikke, det sprøjter fuldstændig hjernedødt. Det er en hund. Ja, men hun har sgu lidt i sig. Jeg vil sige. Jeg vil sige, det er meget godt, at det ikke er helt iskoldt, fordi det fjerner lidt smagen af dem, synes jeg. Ja, det er rigtigt nok. Ja, de er ikke stået på køler med. De har bare stået stuetemperatur. Og når der var lige en, der tog lidt ekstra end os andre, hva'? Ja, men det er fordi, at der var rigtig... Altså... Hvad nu, det smager godt, ikke? Det er sniffetest. Det er også bare en smagsprøve, det er ikke... Ej, den dufter ikke af den øl, man kender. Det giver os lidt bræk-vibes. Ja, faktisk. Den er, kan du huske den øl, du købte i Netto? Den der, da vi var hjemme hos Stian. Den dufter lige præcis som den. Ja. Rigtig lort. Jeg tror ikke, det er rigtigt, det er lort. Det lugter meget kraftigt. Ja. Af øl. Det er sådan en rigtig klassisk øl. Så er rigtig gammel. Skål. Bro, you're not even schooling, man. You gotta hit the glass, man. Det er en glas. Okay. Det er faktisk virkelig skrøbeligt, den her, men... Mm-hmm. Jeg forstår det ikke. Det har simpelthen ingen eftersmag. Den forsvinder lige med det samme. Nu smager bare det, jeg havde før. Nu er vi så også drukket før. Ja. Men Det var ikke, at man lige skulle skylle ned med vand. Nej, det Nej, skal det kan vi ikke også sige. Selvfølgelig har vi drukket før, jo. Det skal ikke være nogen hemmelighed, men... Jamen, for helvede, det kunne smage lortet. Den smager godt. jeg ved ikke, jeg vil sige, det altså... Jeg ved ikke, det er ikke bedre end de andre. jeg vil sige, det er sådan... Det er en helt basic øl. Den smager af øl. Hvis du spørger, hvordan den smager... Så, man kan ikke rigtig sige, at Den smager altså af pilsner. Den smager bare pilsner, ja. Premium pilsner, Jeg kan I don't know. drikke den overhovedet ikke, men det er ikke fordi man ikke kan, men jeg vil i hvert fald langt hellere have en grøn turbo for eksempel. Jeg vil sige, du kan se, på den her, der står jo Premium Classic Pilsner. Ja, det er jo præcis det samme, næsten præcis det samme, som Harbo siger. Det er jo også Premium. Det Ja, smager og det smager faktisk bare Harbo Pilsner, så lige, det koster ikke en skid. De koster 3 kroner eller sådan noget. Ja, prisen den fucking stiger selvfølgelig jo. De er faktisk på tilbud til 2,5. Ja, det er i Rema 1000. Det skal lige sige. Den smager faktisk rigtig meget af Harbo Pilsner, som vi tænker over. Altså Ja. det der standardøl. Eller standard, altså billig øl, ikke? Helt klart, men klart. Jeg tror også, det er svært at smage. Altså sådan, hvordan de virkelig smager, når man helt sådan, du drikker. Først så starter vi jo med den her, og drikker den. Ja, det er også samme glas. Og så bagefter så smager vi den her. Og så er der faktisk mere i, så. Frost på frem. Men altså sådan noget, når man lige smager en øl, og så smager man den smager, og efter smager den der, så man drikker en til, og så smager den sådan lidt. Så bliver det måske lidt mix, sådan noget, og så nu er vi i gang med den tredje. Altså det næste øl kommer sikkert også til at smage af det samme. Så det er lige, det er lige før vi skal til, altså. Er det ikke mig til at vælge også? The big bad boy. Så tager vi den her, fordi den er 2 forskellige farver, og den ikke, det er bare på grund af lyset. Så tager vi altså den her næste, fordi den må smage anderledes. Den er 6%, og der var en main til. Der var en main til den her, med 7,2, og den var rigtig fucking mørk, så den tog vi ikke. Ja. Jeg hører fuldt ud, hvad du siger. Ja, du hører, du er fuld. Eller? Ej, ikke en skid, ja. Ikke endnu. Har vi også det her? Vi skulle tage en alkohol til. Nej, vi skulle tage en alkohol til. Jeg kan egentlig godt fucking hænge. Ja, de koster 500 kroner. Du skal en ordentlig Ej, man kan jo godt finde den til 200 måske. Ja, så er det noget værd lort, jo. Så lige pludselig sammen med promille på 3, altså. Ja. 0,8. Okay, lige en øl. 5. Jeg lægger ind på hospitalet. Ambulance, jeg skal have ambulance. Du bliver nødt til at klippe den der video nu. Nej. Det er Det var være full on. Ja, vi tager lidt one take. Nå. Er det min tur til at vælge? Ja. Så vi drikke det der. Vi tager den her store krabat her. Hvad er det? Fordi den må simpelthen ikke smage. Kan du ikke introducere den? Jo, Den må den smage hedder anderledes. Tisted, eller det er Tisted Bryghus, der har lavet den her. Sweet Gale, den er fra 1902, og der er 6% i. Så det er også en dansk øl, ikke? Jo. Den kostede, hvad er det mere, 10 på tilbud eller sådan noget, ikke? Eller Tisted Bryghus, det står selvfølgelig Ikke 10%.
Den, Den må næsten være lidt de stod- sød i det. De stod til 15 normalt, er jeg ikke sikker på. Den koster, ja, vi købte den til 12. Sweet Gale. Ja, og de står til 15 eller 20 normalt, tror jeg. Der er 6% i. Det er alligevel, altså, det er jo... Den Det har er også vundet... en stor en, mand. Ja, Den er- rigtig stor en. Den har vundet guld i International Food Contest. Jeg ved ikke, hvad den her laver i en konkurrence, men whatever. Det er selvfølgelig godt med hotdog eller... Og den har det mindste mærke om bagpå, du nogensinde har set. Det er bagmærket, det er frontmærket. Det er bagmærket, ja, det er frontmærket. Ja, det begynder at ramme lidt nu. Men hvad? Nå, det er 6% af. I'm sorry. How to open a beer with beer. Jeg synes, det er So when you do not have beers, Ja, hvis du ikke har øloplukker. hvis du ikke har en øl, Hvis du har to øller, men ikke en øloplukker. selvfølgelig har du mindst 2 øl. Fordi ellers så har du... Nå, du skal åbne sådan der. Så Min pilsner pande. kan du gøre 2 måder. Nå, Du ja, kan det er gøre sådan her, så du holder den her, du mener ikke se det. Hvor du så holder den ene finger. Tager Det den skal anden lige her. sige, at vi har drukket inden. Nej, Ja, det, Nej, det har vi. det tror vi har mindst. nej. Så sætter du den ind i hak her, ikke? Tager din, altså du sætter den i hak, det burde give sig selv. Så tager du din anden finger og holder tæt ind, så den sidder sådan, den hænger på, ikke? Og så kan du så åbne den sådan her, ved at wedge den, ikke? Ellers så kan du gøre det, du bare holder den sådan her, helt almindeligt. Og wedge den ind mellem dine fingre og det her. Det kræver bare lidt ekstra muskelstyrke. Bruno, ja. Ej, du har kraften ikke været fitness i et år, mand. Og så, Nu skal du ikke Men snakke. her er naturligt. det er naturligt stærkt. Så kan du så åbne den på den måde her. Naturligt stærk, mand. Jeg har ikke hørt værre. Hvor du tager den sådan her. Jamen, man har jo efter nogen, ikke? Man har dinerne. Nå, fra Mester Stefan. Stiv. Skud. Mester Stiv. Stefan. Stefan. Det er rigtig tysk, noget. Stefan. Stefan. Nå. Hælder du op? Det er godt. Ja, det lugter som, at det er en mærkelig mørk i den, men det er det faktisk ikke. Tænd en lys, vi kan vise den bag. Utrolig nok. Ja, den er faktisk virkelig til Temmelig for en lys. Det er faktisk lys i forhold til det er 6%. Jeg vil sige, det er en øl, hvor at, efter den størrelse, så kunne den godt have brugt et skruelåg i stedet for. Det havde været dejligt. True. Men jeg ved så Det er ikke, sådan en øl, hvor du lige åbner den, og så lige går og drikker den. Det er sådan lidt. Så det var det, jeg gjorde til. Det var det, jeg gjorde med Mathilde. Ja, Der havde jeg sådan en men den kæmpe er nok øl. rimelig flad efter tiden. Nå ja, den der jumbo-øl, du havde. Ja. Nå. Skål. Der er sådan meget lys farve. Det lugter lidt mere. Den dufter af alkohol, vil jeg sige. Den dufter lidt mere stærk, ikke? Ui, ja. End de 2 andre, vi har haft. Men den er også på 1% mere, så det kan være derfor. Ej, 1% burde ikke gøre det store forskel. Præcis, det er også det, jeg tænker. Men Vi drikker Master Brew. Ej, vi det skulle, er vi ikke sådan med. ja, vi skulle have haft en Master Brew med. Det er sjovt, Så er det stået helt af, mand. Ved du hvad, vi dedikerer, nu siger jeg nu, vi dedikerer en video til kun Master Brew, fordi det er så legendarisk. Jeg havde Så en vi god laver- aften. Jeg vi havde en laver- god aften med dem på et Vi tidspunkt. laver en video. Master Brew Review. Nej, det skal være mere end bare det. Det skal være sådan, praise it, man. We need to tell, vi skal fortælle det til Så folk. vi laver sådan en helt reklame for Master Brew. Ja. Sådan, prøv at drikke den så. Jeg har ikke lyst til at reklamere. De dræbte mig. Så er vi det med. Master Brew. Hvis du vil dø på en god aften. Jeg kan også fortælle den historie, hvis det er. Hvad? Jeg kan også fortælle den historie, hvis det er. Skal vi komme videre, Ja. inden den her video bliver 50 minutter lang? Bro, Skål. den er der 23 minutter lang. Det er fandme godt. Vi klipper lidt i den. Ej, fuck det. Vi tager det one take. Det er faktisk ganske udmærket. Der er ingen eftersmag, jeg forstår ikke. Igen er der ikke nogen eftersmag. Det kan Men jeg tror, det er fordi, vi har drukket så mange nu. Og der ikke er sådan... Ellers så er det bare fordi det er meget, altså lysøl har det jo med ikke har nogen eftersmag som sådan. Man kan godt smage, at der er mange. Jeg vil ikke kalde det for en lysøl. Ja, det kan man jo se med. Jeg vil sige nu. Ja, den er ikke på den måde Den lys. er ikke Den er- Budweiser lys, men Nej, den er lysere, den er mere lys end en. Den er mere lys end en grøn Tuborg, men Den den er er... grøn, ja. Men eftersmagen er der ikke. Man kan godt, Den er- smage, man kan godt smage det i 6%, men eftersmagen. Den er lidt stærk i smagen. 10 steder på et Eller stærkere. Den er i hvert fald stærkere end de andre, vi har haft. Ja. Vi har haft de der 2 andre på 5%. Der er den her i hvert fald lidt stærkere. Ja. Den skal jo bare bundes. Skal jeg lige læse det, der står bagpå? Porsche, som også kaldes som Sweet Gale, er en ældgammel ølurt, som har været anvendt til ølbrygning siden middelalderen. En gang om året drager vi til Nationalpark Thy for at plukke porsen, som bidrager med en rund og mild bitterhed i den gyldne lagerøl.
Men lagerøl, betyder det, den har stået i så lang tid, eller hvad? Vi har glemt at rate. Det er rigtigt virkelig noget rate. For satan, vi er for... Vi giver den her... Okay, hvor meget Jeg vil giver sige, den her er faktisk rigtig ikke særlig god. Nej, Altså, jeg tror lige bunchen, der var faktisk ikke Jeg er ikke så meget til mørk øl heller. Jeg tror, jeg giver den. Den var fucking lys. Ja, men den er ikke fucking lys. Smagen, den er sådan mørk øl. Jeg vil give den en 5'er. Fordi jeg er ikke så meget til mørk øl, det er til lys. Jeg tror, jeg giver den 4. Super Classic, det er mig. Der er noget, der smager fuldstændig hjernedødt helvede til. Jeg tror, jeg giver den en 7. Den smager bare ikke særlig godt. Den smager bare ikke Det er godt. fordi, jeg ikke har taget bunchen. Jeg tog lige bunchen der var den altså ikke særlig god. Eller det sidste der var den sådan lidt... Bundchatten, det skal ikke være god. Bundchatten, det skal ligesom, du skal, uanset hvor fuld du er, så skal du vide, at det er bunden af øllen. Jeg er sådan lige lidt. 4. Jeg vil godt kunne drikke en, men jeg tror, hvis du drikker en helt en der, så begynder det lidt klam og sådan noget. Men jeg tror, jeg giver den en 5'er. Ja, så giver jeg en 4. Skal vi lige nu... Jeg giver den 7. Skal vi nu... 7? Ja. Vi skal også huske at rate med pris og sådan noget. Altså, 12 kroner for sådan en helt stor en. Ja, så er det altså godt. Det er en god pris, så. Den er faktisk kun på 50. Den er lige så stor som den, der du. Er den sat ned også? Er den det? Ja, den koster sådan 15-20 kroner, tror jeg. Ja, det er ikke løgn. Men jeg vil i hvert fald langt hellere have dem her på tilbud til 5 kroner. Som er samme størrelse. Men det er jo heller ikke altid det, de er på tilbud. Men man får mere procent i den her, jo, kan man sige. Ja, man får lige procent mere. Jeg giver den en 5'er. Jeg giver den 7. Den er faktisk, altså den er okay god at drikke. Hvis den er iskold, nu tager vi som den er lige nu her, og ikke hvis den er iskold, for hvis de er iskold, så er de jo alle sammen gode. Men ligesom den er nu her, den sidste 22. Så giver du en straight 7. Straight 7. Jeg giver den 6. Straight 7 for os alle sammen. Jeg giver fra 4 til 6. Vi giver dem alle som 7. Mark. 7 for os alle sammen. Øl med på